I begyndelsen der så jeg kun al kriminaliteten. Jeg så ikke menneskerne bag. Men når man mødes igen og igen og får en lille snak, og man får et indtryk af deres hverdag, så begynder der at tegne sig et helt andet billede af et menneske, som har brug for enormt stor hjælp til at klare en hverdag. Det er mennesker, som er ramt af massivt omsorgssvigt, og deres liv og hverdag er et stort kaos op i hovedet på dem. Og ligesom for at få de der dæmoner væk, så er de nødt til at medicinere sig selv. Og hvis ikke man kan få hjælp på hospitalet eller i psykiatrien eller hvor det er, så søger man til stofferne for at dulme den smerte, man går rundt med hver dag. Vi kan alle sammen have en dårlig dag, men forestil dig at have en dårlig dag hver dag. Du løber spidsrod mellem butiksdetektiverne i Føtex, hvorefter du finder din hæler, som snyder dig, så vandet driver. Du finder din pusher, men ham du plejer at købe af er varetægtsfængslet, så du er nødt til at købe af ham, som du i forvejen skylder penge. Du får at vide, at prisen pludselig er steget, og nu skal du sutte den af på ham. Du nåede ikke din metadon, og det er fredag eftermiddag. Du skal gå hele weekenden uden, og du ved, at når du vågner næste gang, vil det hele gentage sig. Det er en dårlig dag. Jeg kunne godt gå og tænke, nytter det her noget overhovedet? Jeg følte mig meget magtesløs, men at få sat ord på, det hjalp mig rigtig meget. Så det at skrive dagbog har hjulpet mig